så, og velkommen til endnu en video her på kanalen. Den her gang, der bliver det sådan lidt af en, hvad kan man sige, en blandingsvideo, fordi jeg har gået nu her i lang stykke tid, og faktisk tænkt over rigtig mange ting. Og den ene af dem, det er faktisk, at nu er jeg faktisk ved at have det temmelig godt, fordi her for en uges tid eller to siden, der var der nede på det der værsted, Mælkevejen, hvor det så var en af de der medarbejdere dernede, som så en dag kom ind og satte sig i den sofa, hvor siden af der, hvor jeg sat, og faktisk bare begyndte at tale, fordi at som regel, når jeg kom dernede, så gjorde jeg jo gerne det, at jeg så selvfølgelig bare sagde hej til de folk, der var der, og så gik jeg også ind i det andet lokale, hvor jeg så satte og læste den avis, jeg nu havde taget den, da jeg kom ind. Og så skete der egentlig ikke bare mere der. Men så var der så en dag, hun tænkte, at nu skal det lige være stoppet det der. Så gik hun ind og spurgte, hvad den havde der, og vi satte jo faktisk snakket i cirka 40 minutter. Og faktisk på vej hjem, så var det, jeg tænkte, hvad fanden skete der i det taget lige der? Og så tænkte på, nå jamen, det er jo så sikkert nok kun en engangsforestilling, og det er jo, fordi det er jo som regel vant til mange gange nemlig. Men fordi det var faktisk en mandag, fordi så om onsdagen, fordi det var mandag, onsdag og fredag, jeg går derned, Så det er modstanden, og så kom der ned, jamen så sagde jeg, jamen kom du hen og sæt dig her ved bordet ved de andre. Så det kunne jeg godt lige prøve, fordi det var sådan stadigvæk lidt nyt for mig, men det var så åbenbart det, der sådan set også lige gjorde det sidste, jeg lige manglede for lige at faktisk kunne have det okay. Så nu er jeg faktisk mere livlig dernede faktisk, så det synes jeg, det er faktisk ganske cool, så det jeg går nu, gør, det er faktisk, jeg lige vender mig faktisk til, at jeg faktisk har det godt, fordi nu, når man har sådan haft det rimelig dårligt psykisk nu i et par år nu, og i hvert fald de sidste år, og så når man lige pludselig bare har det okay, jamen det skal man lige vende sig lidt til, fordi det er jeg jo ikke lige helt vant til. Men det føles i hvert fald rart at lige at være ovenpå igen. Så er det jo selvfølgelig så lidt nederen, at jeg så ikke har nogen nævneværdig RC-bil, jeg lige kan køre med den her måned. Og jeg er sådan ved at finde ud af lidt, om jeg sådan kommer i gang med gaming eller hvad det er. Men jeg prøver sådan at spille sådan lidt en gang imellem. Men ellers der er det lidt i min hverdag, der sådan set synes, der sådan er rimelig nederen. Men ellers så glæder jeg mig da til her i morgen, hvor jeg så skal ned på Mælkevejen, og så hvis vejret også bliver pænere, så skal jeg også ud og tage billeder, men det ser ikke rigtig ud til det her resten af weekenden, og så i hvert fald her i det fynske område, der får vi jo så i hvert fald her mandagen, der skulle vi også få sne også, så der går nok lige et stykke tid, inden jeg sådan lige kan tage nogle gode billeder igen. Så det er sådan lidt med lidt blandede følelser. Jeg har det skide godt psykisk, men så har jeg bare, rigtig en skide at lave. Men jeg har jo så også nogle spil, jeg så også kan, gå lidt i gang med også. Men det er jo så også bare lige det, man skal lige have lidt af lysten til det. Og så har jeg egentlig også tænkt på, om jeg ikke skulle starte spørge hyggen op. Fordi at så kunne der også laves nogle videoer med det, plus at besvare nogle spørgsmål og sådan lidt af hverden. Så det kunne jo selvfølgelig også, så det skal jeg også lige prøve at have tænkt på også, hvordan det så eventuelt lige skal komme til at køre. Om jeg overhovedet starter spørge hyggen op, fordi de andre gange, hvor jeg har forsøgt, har det jo ikke rigtig været nogen decideret succes med det jo. Så det skal jeg også lige prøve at have tænkt på, fordi det er jo lidt åndssvagt at starte noget op, som man ved, der ikke kommer til at ske ret meget. Fordi når man laver de der spørg og svar videoer der,
det kræver jo egentlig også, at man har nogle subscribers og seere, som rent rent faktisk deltager i det, fordi ellers så er det jo ikke, hvad kan man sige, ellers er det rigtig tiden værd jo. Men nu er min hjemmeside jo heller ikke lige voldsomt informativ, sådan lige lidt for tiden, fordi jeg har så ikke rigtig helt kunne magte lige at sætte det fuld sving på min hjemmeside, men det skal jeg i hvert fald til at have gjort i hvert fald, men der står i hvert fald overordnet set, hvem jeg er og hvad jeg laver og sådan noget. Og jeg er også ved at bygge mit billedgalleri op med billeder, som jeg tager sådan efterhånden. Så der er sådan nogle ting, som er ved at blive bygget op. Men ellers så kan man jo altid lige prøve at finde ud af, om det eventuelt skulle være grundlag nok til, at jeg rent faktisk ville kunne lave de der spørgehyggen. Men det er jo så sådan noget, som eventuelt lige kommer automatisk. Men ellers så vil jeg sige rigtig mange tak for, at du lige har valgt at kigge med på den her blog på en lille kedelig søndag, hvor der ikke rigtig er noget at lave, men måske skulle jeg bare bruge Glono TV i dag, bare for en gang skyld. Måske kigge på 5'eren eller 6'eren, eller ja, det bliver nok højst sandsynligt bare tegnefilm. Og fuglene, de flager bare lige nu i dag. De ligner sådan nogle små fjerbolde, der bare sidder på en pind. I hvert fald piber, så gør. Men ellers så vil jeg sige rigtig, rigtig mange tak for, at du har valgt at kigge med. Og på gensyn i næste video. Hej. Nå, sidder du bare og slapper af mig, piberne.